Ja, sådan noget der. Dette indslag er sponsoreret af Ready to Clean. Nej, du fortsætter bare, Simone. Du fortsætter bare. Rasmus, du har skrevet kontrakt med SF i dag, og stort tillykke. Hvordan føles det? Tak for det. Det er jeg super glad for. Det er noget, jeg har drømt om, siden jeg kom hertil. Så det er dejligt, at det endelig er sket. Vi snakkede jo sammen sådan lidt tidligere på året, hvor vi snakkede om, du kæmpede for at skulle have en kontrakt. Hvad er der lige sket? Det er gået hurtigt. Det er gået hurtigt. Jeg fik at vide, at om jeg kunne komme til et møde tirsdag. Det fik jeg at vide i søndags, og så skete det egentlig her i dag. Og hvordan har du haft det dernede på banen? Det ser ud som om, du har klaret det meget godt. Jamen, det giver dig et lille boost, når man får fremtiden at vide, og lige får at vide, at Silkeborg faktisk stoler på en. Det har da hjulpet lidt. Rasmus, prøv lige at tale os igennem det her med, i en alder, som du har nu, først at få kontrakt nu. Der er mange, de får, når de er 15 år og så videre. Hvad er det for en vej, du har haft hertil? Det har været en lidt hårdere vej end de andre måske. Der har sgu været kæmpet lidt og ofres lidt uden at få penge for det, som de gjorde, men stadig være her lige så meget. Og det er egentlig noget, jeg føler, at det har hjulpet mig til ikke at lade den her drøm gå til spil, men stadig kæmpe for det. Og hvordan har du det så nu? Altså når det sådan, du har haft den der lange vej, og nu er det så lykkes, altså hvordan er det? Jeg er selvfølgelig utrolig glad for det, og at jeg kan komme her efter ferien, det er også rigtig glad for. Nu kender du lidt til den nærmeste fremtid, sådan, hvad du har kontrakt og så videre. Hvad skal du ind og gøre nu? Nu skal jeg ind og vise, at jeg også skal være her i flere år, og det skal jeg bruge den her tid på. Og få overbevist dem, der skal overbevises til det. Og vi har en træningslejr, som du også skal med på, og du har spillet med i træningskampen indtil videre. Hvor tæt føler du egentlig, du er på at skulle spille? Jo, det ved jeg ikke. Der er nogle skader her for tiden, og det kan være, at det har hjulpet mig lidt, og så skal jeg sørge for ikke at blive skadet og holde mig skadesfri. Så tror jeg godt, jeg kunne komme med i nogle kampe her i foråret.